Her er alle jeres kære 14 hylder, som I aldrig har haft en reklamation på før. Kan I se? Dem kan man ikke montere. Når du sætter en skrue i, så kan den jo ikke sættes fast her. Og de der huller, de er også meget, meget, meget kort. Og sådan er det gennem hver en hylde. Nogle af dem, de er også helt skæve. De fleste af dem sidder også skævt den her vej. Og sådan er det bare hele vejen. Og også over i den anden side, selvfølgelig. Det her, det er 60'er hylderne. '90'erne. 110'erne. Det her, det er så de hyldeknægter, der hører med. Der er altså ikke nogen måder at hænge dem op på dem. Der er kun lige til at montere. Og her er jeres fantastiske brugsanvisning. Der skal man bruge, du må enten være 2 mennesker på, 1 millimeter stykket, eller 1 inch. Det går nok ikke det samme, men vi er måske da ikke så høje i den her familie, men i hvert fald for høje til det. Og der står heller ikke noget om, hvordan du monterer den på væggen. Der står kun, hvordan du sætter den på den der. Så må de jo virkelig være nogle gode svævehylder, for så skal de jo svæve af sig selv. Så jeg vil sige, at man skal virkelig holde sig væk fra vidaxl.com og boligcenter.dk, fordi det er også en skrækkelig service, man får, hvis der er noget galt med produktet. Og det tror jeg, der ofte vil være.